Jamen altså, jeg er faktisk... Altså, jeg kan ikke lade være med at kreere ting. Jeg kan ikke lade være med at skabe og løse ting. Så er jeg ked af noget, så løser jeg det ved at snakke om det. Eller ved at skrive en sang om det. Det er der ingen tvivl om. Det er faktisk et... For mange der er det jo et terapeutisk redskab. Så jeg tror helt klart, at det er startet for mig og min sangskrivning på den måde, ved at ville bearbejde og analysere og gennemgå noget smerte og nogle følelser, og på den måde få det ud og lukke det og indkapsle det til en sang. Det er sådan basically it i forhold til at skrive sang for mig, tror jeg. Det startede faktisk der. Jamen, det er jo en form for terapi ved at dele nogle følelser med andre. Eller dele noget smerte, eller noget længsel, eller sorg, eller vrede, eller sådan noget andet. Det er en form for terapi at gennemgå og sætte ord, formulere sig på sin egen måde, omkring lige præcis det emne, der gør ting svært, eller der gør ondt. Så der er ingen tvivl om, at det er en erstatning for mig en gang imellem for at snakke om det, fordi det kan give mig lidt det samme. Det kan så ikke erstatte det, det at snakke åbent om ting, der er svære, eller ting, der er gode, og følelser generelt og sådan noget. Men det er helt klart noget, der kan supplere, som for eksempel et terapeutisk virkemiddel. Altså ja, det synes jeg der, og jeg vil jo anbefale alle at gøre det. Det er lidt det samme som at skrive dagbog, jo. Altså det er bare dagbog, der er lidt rim på og en melodi på. Og det kan jeg ikke lade være med at sætte sammen på den måde, fordi sådan virker min hjerne. Det er formentlig også, det har måske også noget at gøre med, hvem jeg har set op til, og hvilke rollemodeller jeg har haft. Og der er der ingen tvivl om, at medierne har haft en stor indvirkning på mig som en lille pige dengang. Ikke? Og måske også i forhold til, hvordan... Altså dengang var det jo Britney Spears, ikke, der sang Oops, I Did It Again. Ikke? Og det var jo lidt sjovt, fordi det var jo vildt poppet, og det var jo en måde at komme ud med nogle følelser på, og det er måske også et dårligt eksempel lige med den sang, men det var ligesom sådan nogle ting, der gjorde ham, sådan vil man gerne, sådan vil man, derhen vil man gerne, de kan alle mulige ting, og de kan komme ud med nogle ord og nogle rytmer og noget, der er til at danse til, og noget, der sådan rammer bredt, og på en eller anden måde få sine følelser ud på den måde. Og det synes jeg har virket, altså det har jeg i hvert fald set op til, at andre gør, og andre kunstnere gør, og synes, det er vildt inspirerende. Jeg er jo selv blevet inspireret til at skrive musik ved at lytte til andre kunstnere, der kan et eller andet. Men der er ingen tvivl om, at fra starten af, så har jeg haft en hjerne, der er sådan lidt kunstneragtig, som simpelthen ikke kan lade være med at producere, og ikke kan lade være med at problemløse konstant. Og jeg har den sindssygeste fantasi, altså... Og min underbevidsthed og min fantasi arbejder bare så voldsomt godt sammen. Og det tror jeg for mig, så bliver det så til sangskrivning. I stedet for, at jeg så er for eksempel er ked af det, eller render rundt med en smerte i lang tid, eller måske ikke får gennemgået nogle af tingene, fordi jeg lægger låg på. Det gør jeg ikke, når jeg skriver. Jamen altså, jeg er jo simpelthen sådan en person, der lige nu, så er jeg ikke særlig god til at skrive om andres følelser, eller skrive, eller synge og performe andres ord. Jeg er faktisk ikke, det er en ting, jeg skal udvikle på, fordi det kan være ret godt at gøre inden for, eller kunne inden for den her branche. Men på den måde, så kan jeg ikke forcere følelser eller ting, jeg skal skrive om, hvis ikke jeg føler dem. Så jeg skal jo føle det. Det skal komme inden for mig af. Hvis jeg skal skrive det, og hvis jeg skal kunne synge det, og hvis jeg skal have lyst til at skrive en sang færdig om det, og have den ud i verden, Så jeg kan ikke sige andet end, at det er sådan lidt magisk, det kommer inden fra mig af selvfølgelig, men også selvfølgelig en ting af mine egne følelser, som jeg synes, der er inspirerende nogle gange, og selvfølgelig også andres følelser, men det skal stadig være min, så vil jeg sige, perception af dem, eller min forståelse af andres følelser, der gør, at jeg sådan har lyst til at skrive om det, for eksempel. Ikke? Så andre har det svært, eller andre er glade, eller formår at gøre et eller andet helt særligt. Ikke? Sådan nogle perler rundt omkring, sådan nogle små mirakler, eller hvad det kunne være. Ikke? Det skal sådan komme, det skal være ægte, ellers så kan jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke helt, om det er en fordel eller ulempe, eller hvad det er, men det må man tolke på.
magien opstår rent faktisk ved, at jamen, jeg kan ikke sætte mig ned nødvendigvis. Det kan jeg selvfølgelig også godt, men jeg gør ikke. Når jeg skriver sange, så sætter jeg mig ikke ned og begynder at skrive, fordi jeg skal. Og jeg skal have de her sange færdige eller klar eller andet. Så skriver jeg en sang og udvikler på den, fordi der hele tiden kører 5 eller 6 nye sange og emner, jeg rigtig gerne vil tale om eller synge om og skrive om. Så det kommer helt naturligt, og hvis jeg har en sang, der sådan er lidt brudstykker af, fordi det kommer til mig, det kan være, at jeg står i mit køkken eller går en tur, så kommer der simpelthen bare en melodi til mig, eller det kan være en sætning eller nogle ord eller et tema, og så arbejder jeg, så tænker jeg, okay, det er egentlig, det er fint, jeg har set dig, og jeg pakker det lige ind, jeg skriver eller indtaler det, eller synger til min telefon, og lige indspiller det, eller jeg skriver det ned i en note, og gemmer den så, og så ved jeg, at den lever der, og så arbejder den videre i min underbevidsthed, og det er simpelthen sådan, det virker for mig. Så lige pludselig, så kommer resten af sangen og folder sig ud. Der er jo selvfølgelig også hele den her del, hele den kreative proces med min producer. Jeg har jo et rigtig godt samarbejde med min producer, som jeg som gør en kæmpe stor forskel i det her projekt. Og det vi kan sammen, det er også nogle gange, og det kunne også, altså min kreative proces kunne også opstå ud af, at han har sendt mig et track, og så skal jeg finde ud af, hvordan jeg skal skrive til det, eller hvilken melodi jeg skal synge, eller hvordan og hvorledes. Og så kommer det. Jeg ved ikke, hvordan filen det passer sammen, men lige pludselig så finder jeg lyrikken og melodierne i mit hoved, som sjovt nok passer lige præcis til de akkorder, som min producer har sendt til mig, for eksempel. Og det synes jeg virkelig er magi. Altså det, og jeg ved, der er andre, der skriver på den måde, jeg ved også, der er mange andre, der sætter sig ned og skriver på mange andre måder, men det er jo en gave uden lige, og jeg føler mig simpelthen så heldig, at jeg har sådan en hjernes og en fantasi, som kan de der ting der. Jeg synes, det er helt magisk og skabende. Altså, først og fremmest i forhold til at italesætte min proces som udvikling, altså udvikle sig som artist, den proces. Altså, der er der ingen tvivl om, at der er det vigtigt for mig at inspirere til, at man skal følge sin drømme. Fordi knokler man hårdt nok, og vil man det, og har man et drive, så nytter det ikke noget at pakke det væk, fordi det er der nede i en, og det vil altid lige pikke frem. Og jeg synes, det er så ærgerligt, hvis ikke sådan noget får lov til at vokse, fordi man ikke tror på sig selv. Så der er ingen tvivl om, at det at tro på sig selv, det har jeg lyst til at sende ud i verden. Så det har jeg lyst til sådan, følg jeres drømme. Det er også et hashtag, jeg bruger ret tit, sådan, follow your dreams, et eller andet, ikke? Jeg synes simpelthen, det er sådan en vigtig aspekt. Så det har jeg lyst til. Altså det er virkelig en vigtig ting for mig at sige. Kæmp for det, så skal det nok gå. Altså, men jeg synes også, at nogle af de værdier, jeg har og kan stå inde for, såsom kærlighed og diversitet og originalitet, nogle af de værdier er ekstremt vigtige for mig at sende ud også lige på den måde, at man skal være sig selv. Og jeg er jo også bare mig selv i princippet. Og jeg er, når jeg skriver sange, og jeg laver musik, og jeg performer. Og det synes jeg egentlig er, det synes jeg er forbilledeligt, at kunne fortælle sin egen historie, og at det er okay at være sig selv og sin egen, og så bringe det ud i verden. Altså, der kan jeg jo kun repræsentere en lille del af nogle holdninger, eller nogle meninger, eller nogle følelser, men det er om ikke andet min egne. Altså, det er noget, jeg føler, og noget, jeg har mærket. Det der med at være god ved sig selv, det er også en af de ting, jeg mener, det betyder at følge sine drømme. Altså det at være god ved sig selv og tro på sig selv, og forkæle sit selv og sin mentale sundhed, kan man sige, på en eller anden måde. Det lyder mega helseagtigt, det burde det ikke være, men det er bare for at sige, at det er nogle værdier, der betyder meget for mig. Og jeg tror også, jeg kan inspirere til det, på den måde, jeg er på, og det, jeg så vælger at synge om.
Og nu siger jeg lidt, det er fordi, at der kun er et track, der er udgivet. Og altså, det siger jo meget om en på nuværende tidspunkt, men det kommer til at folde sig meget mere ud, det jeg gerne vil sige til folk. Og det glæder mig sindssygt meget til. Altså, ja.